vi er ude i naturen, som I kan se her. For at mærke den friske luft, det vil ja. Og se på den flotte natur og landskabet herude i skoven. Lige præcis. Vi står herude ved at rykke ud fra studiet, fordi vi mente, at vi bliver nødt til at fortælle noget om rigtig natur. Og vi har valgt at lave et indslag omkring lorte. For lorte er noget, du ofte finder i skovbunden. Og som sagt er det også noget, man selv kan lave. Ja. Ej, der er en lort der. Ja. Jeg er Bjarne. Hej Bjarne. Se. Ja, hej. Hej. Og han er vores ekspert. Ja, se her. Der er en lort her. Prøv at åbne den og se, hvad der er inde i. Det er så en tør lort, du kan sige, at man ikke kan åbne. Ja. Den har ligget i mange, mange år. Ja. Den er jo nærmest forstenet. Det er meget spændende, Bjarne. Vi skal også snakke lidt om træer i dag, og det er du også ekspert på. Altså Bjarke ved simpelthen alt. Han ved alt. Alt i naturen. Ja, det er derfor, jeg er sådan en stor fan af Bjarke. Ja. Bjarke, vil du fortælle noget om det fine træ, der står der? Jamen det er et træ. Hvilket slags træ er det? Jeg kan se, at den har nogle fine... Det er tre modhulninger. Ja. De vokser tit ud i naturen. Det er tit ude i sådan en skov, man finder et træ. Hvad? Findes der nogle lorte inde i hullerne her? Nej. De ligger altid rundt omkring. Okay. Det lyder godt nok spændende. Hvad er det, Det skal. Ja. Ja, hvis I følger efter mig her ned ad den stejle bakke, så går vi videre ned til havet og ser på det flotte vand. Så vil jeg fortælle noget om det. Det skete ikke. Det er ikke naturen. Og det så Bettina lavede, det kaldes for stunt. Og vi står herude ved Nyborg Strand. Ja. Og det regner lidt, men det er kun skønt. Det er altid dejligt at få godt hår. Ja, så kommer der også mere vand i vandet. Ja, lige præcis. Hvis I kigger herude, hvis vi lige vender kameraet. Nå, vi siger tak her til Bjarke, og selvfølgelig min gode holdkammerat Bettina. Vi ses i næste uge. Og husk at sende en sms under Du skal ikke filme mig, bare filme. Jo, fordi du er ligesom sådan, du skal. Nej, man hører kun min stemme. Gør! Hvad? Nu er filmet den der, Louis. Den kamera. Den her. Også vi har lidt dyr med. Og det er fint nok. Og lige zoome ind med en krop der. Er du sikker på, at du har filmet? 100. Okay. Jeg vil filme med de andre. Lortekamera.